De er vokset så hurtigt snart. Ja. Og de er lige ved at få øjnene og kan løbe så stærkt. Ikke? Hej, lille skat. Ja. De vokser stærkt, Vita. Ikke? Det er så store. Og det er 3 uger gammel, 3. søndag i advent. Så det er så let at huske. Lige præcis 3 uger i dag. Så skal vi se lidt på dig. Det er ikke så godt på videoen, kan man ikke se.